Hej og velkommen til den her lille video, hvor jeg vil prøve at vise, hvordan man kan lave lineær regression i GeoGebra. Jeg har åbnet GeoGebra i et browservindue. Det er en classic version, der er flere forskellige versioner af det. Princippet er det samme, men det kan se lidt forskelligt ud, det man skal gøre. Men nu prøver jeg at vise det i den her version. Vi skal prøve at lave lineær regression, og det gør vi på det eksempel, som er vist i bogen eller i kompendiet, som handler om sammenhængen mellem delfiners alder og længde. Det første, vi skal have gjort, det er, at vi skal have tastet noget data ind, og derfor får jeg brug for et regneark, så jeg går op, og så vælger jeg regneark, så får jeg sådan et lille felt her, der står allerede lidt, dem kan vi lige fjerne, så vi starter helt forfra. Jeg skal have en kolonne med x-værdier, og jeg skal have en kolonne med y-værdier. Jeg starter med at skrive alder. Det er den alder, som delfinen har. Og det går fra 1 til 9, og så skriver jeg længde. Og de data, som er opgivet i eksemplet, det er 201, 264, 276, 308, 365, 390, 435, 480 og 500. Og når man har tastet sådan et datasæt ind, så er det altid lige en god idé at kigge det igennem. Har jeg fået tastet rigtigt? De tal, jeg har fået skrevet ind her, stemmer de med det, som står i den tabel, eller det regneark, eller hvad det nu er, man har fået udleveret. Så skal jeg lave lineær regression, og det gør jeg ved, at jeg markerer de data, der skal laves regression på. Jeg farver dem herovre i regnearket. Og så går jeg op og klikker på den her lille søjle, og der er noget, der hedder regressionsanalyse, og så klikker jeg på den. Så får jeg i første omgang et punktplot, altså punkterne er plottet ind her i sådan et koordinatsystem. Og så hernede, så står der regressionsmodel, og jeg har ikke valgt nogen regressionsmodel endnu, men jeg kan klikke her, og så åbner der så sådan en liste med forskellige typer af regression, jeg kan lave. I kommer til at lære nogle flere, men lige nu der kan vi kun finde ud af at lave lineær, så jeg klikker på lineær. Og så laver GeoGebra altså den bedst mulige linje, den linje, der passer bedst til de punkter, der er. Og hernede, der skriver den forskriften for den linje, der passer bedst. Så her kan jeg altså aflæse A-værdien, og jeg kan aflæse B-værdien. Hvis jeg går herop og klikker på det her lille summeringstegn, så kommer der lidt data frem om den regression, der er lavet. Og her er det særligt interessant at kigge på det, der hedder R i anden-værdien. Den er 0,9902. Og det er jo godt, fordi jo tættere på 1, som den her værdi den er, jo bedre passer modellen, altså den her røde linje, på det datasæt, vi har fået. Så sådan kan man lave lineær regression.